siger det bare sådan her. Der kommer ikke nogen Lars. Jeg har ventet på en Lars, siden jeg gik i børnehave. Mig og en, der hed Tobias, vi sad ude i en sandkasse i halvandet år og gravede huller i sanden med 11-tallet ud af næsen, mens vi ventede på Lars. Ja, så godt. Nu skal du råbe det så højt du kan, som om, at der sidder en helt deroppe. Jeg hedder Victor, og jeg går på Ord Kost Gymnasium, så går jeg også på Scenekunstakademiet. Jeg drømmer om, at jeg kan lave det, som jeg elsker, som er teater, hver dag. Man kan ændre sig fuldstændig, man kan være noget helt andet, men samtidig finde den helt inderst inde. Samtidig finde den karakter, og det synes jeg er mega interessant. Det er ikke nemt at blive skuespiller, og det kræver rigtig meget arbejde. Derfor så handler det også om at være åben, og man modtager undervisninger. Kan du fornemme, at jeg nu lukker mit... Ja, det kan jeg godt. Lidt forkølet. Ja, lige. Okay. Ja. Vi har fået rigtig mange forskellige gæstelærer ud. For eksempel Lars Thiesgaard, som laver rigtig meget dubbing her i Danmark. Det har været utrolig fedt. Og med et par timer er det juleaften. Og samle med julemandskostyme af. Vi får rigtig meget rådgivning og vejledning i, hvad man for eksempel kan gøre for at komme ind på skuespillerskolerne. Hvordan vi får nogle kontakter for eksempel med Baggårdsteateret i Svendborg. Skolen er rigtig god til at have en forståelse for, at du egentlig er her for din sport eller din performing arts. Derfor så giver det en rigtig meget overskud til ligesom at kunne fokusere. Jeg har valgt skolen, fordi at jeg gerne vil blande at få en almindelig uddannelse, samtidig med, at jeg kan gøre det, som jeg elsker allermest, som er skuespil. Og der er Scenekunstakademiet en fantastisk springbræt i den her rejse til, at jeg kan slynge mig ud i det virkelige liv. Ja, super godt. Fantastisk. Vi har taget det første lille skridt. Ja. Super godt gået, Victor. Nice. Rigtig flot. Men det var skide sjovt. Godt.